I dag vil jeg gerne præsentere jer for elcyklen Exide. Mærket er dansk, men denne model er produceret i Tyskland. Sammen pakker vi cyklen ud, og jeg viser, hvor enkelt den kan samles, selv uden særlige færdigheder. Jeg deler de fordele, der overraskede mig, og fortæller ærligt om de ulemper, som er kommet frem efter 6 måneders brug. Hvis du overvejer en ny cykel, kan denne video være lige noget for dig. Vi begynder at samle cyklen. Første trin, vi fjerner transportbeskyttelsen. Det er faktisk en ret sjov opgave. Andet trin, vi fastgør styret. Tredje trin, vi monterer pedalerne. I denne papkasse finder du en manual, som ærligt talt sjældent bliver læst. Derudover er der en nøgle til at låse batteriet og en oplader til cyklen. Det sidste, der mangler, er at smøre kæden, så er cyklen klar til brug. Og nu 9 fordele ved denne cykel. Stærk konstruktion. Let at folde sammen, nem at transportere, opbevare. Justerbar styr og sæde. Ledlys for og bag giver sikkerhed i mørke. Reservedele er lette at finde online, sparer tid og besvær. 7-gear-system gør det nemmere på forskellige veje. Flot design, subjektivt, plus rimelig pris. Støtteben, cyklen kan stå uden væg. Denne cykel kan også transporteres på bilens anhængertræk, men man skal huske, at den vejer omkring 22 kg. Batteriet vejer yderligere 1,7 kg. Efter 6 måneders brug har der ikke været nogen fejl. Forhandleren giver 2 års garanti på hele cyklen. Og nu lad os se på ulemperne ved denne cykel. Jeg vil nævne, hvad jeg har savnet og hvad der har skuffet mig. Den her cykel har ikke noget gashåndtag. Den kører kun, når man træder i pedalerne, altså en klassisk pedelec. Denne cykel har ikke en selvopladningsfunktion, når man kører eller ruller ned ad bakke, oplades batteriet ikke. Et meget hårdt og smalt sæde, simpelthen ikke behageligt. Med et fuldt opladet batteri kan jeg kun køre omkring 30 km, selvom producenten angiver mere. På denne cykel mærkes en vis ubehag i sving, de brede fatbike-dæk hæfter sig lidt anderledes på asfalt, og på grund af den korte ramme bliver svingene skarpere. Denne trebenede opladerstik er ret upraktisk, fordi batteriet sidder i rammen, og det kræver lidt besvær at ramme rigtigt. Meget simpelt display uden ekstra funktioner. Topfarten er kun 25 km/t, når man rammer den grænse, slår motoren fra, også selv om man kører ned ad bakke. Og nu en kort opsummering. For mig er cyklen som en billet til frihed og en garanti for godt humør. Den perfekte cykel findes nok ikke, for idealet ligger ikke i teknikken, men i den følelse, man får, når man cykler. Når det er sagt, kan jeg virkelig godt lide denne cykel, og hver gang jeg kører på den, nyder jeg det fuldt ud. I dag vil jeg kort og ærligt fortælle om min Exide elcykel. Hvis du kunne lide denne video, tryk på "Synes godt om" og skriv en kommentar. Og hvis du abonnerer på min kanal, bliver jeg meget taknemmelig. Jeg ønsker alle at finde deres drømmecykel. Vi ses næste gang.